Den synes jeg selv er meget spændende. Det er en af mine yndlingsitems fra kollektionen. Det er en blanding af mink og svækare og så en kraftig læder. Til sidste års Copenhagen Fashion Week fik den talentfulde designer fra Adalsjø stor ros for sine minkfrakker, som hun blandt andet viste frem under Copenhagen First Opening Show. Denne års vinterkollektion centrerer sig også om pelsen, men hun er gået helt anderledes til materialet. Jamen, vi har forsøgt at bygge kollektionen op omkring at tage forskellige typer af beklædningsdele og så sætte dem sammen på ny. Vi har arbejdet rigtig meget med pels igen. Det er en vinterkollektion og har forsøgt at udfordre vores måde at gå til pelsen på. Vi har mixet forskellige typer af pels og forskellige farver af pels. Så har vi lavet nogle minktørre klæder, mink og tibetansk lam. Tibetansk lammepels og mink er jo to vidt forskellige typer af pels og to vidt forskellige strukturer. Og det synes jeg var meget sjovt at sætte sammen, at der har den her helt luftige, levende, sådan lidt spøjse udtryk på en eller anden måde. Og så med den her luksuriøse mink. Altså, du klippet ud til nogle små papmønsterdele og så sat på. Sammen med Copenhagen Studio har Freja Dalsjø i år også kastet sig ud i nogle store pelstekniske udfordringer. Vores vilde tekniske piece, som er den her mosaikpels, hvor vi har altså gået ud fra et marokkansk mosaikmønster og tegnet det op. Freja Dalsjø har været glad for samarbejdet med Copenhagen Studio, fordi hun får lov til at udforske og eksperimentere med det bløde materiale. Altså for mig er det super afgørende at få lov til at have pels med i kollektionen. Ja, uendelige muligheder og løsninger på arbejdet med pels, så det synes jeg er vildt spændende.